Så er plæneklipperen fundet frem, og så er det sådan set bare gået i gang. Så vi får et par billeder mere, når nu at plæneklipperen den her aktion. Jeg tænker, en græsklåning er det første. For vi har ikke jogget alt græsset ned, vi også forsøge på at rydde op. Ja, der er ingen tvivl om at bruge en batteriplæneklipper til så langt græs. Det kan nærmest ikke lade sig gøre. Du laver ikke andet end at skifte batteri. Så ja, jeg tror, at den kan lidt igen. Den er faktisk ikke. Kunne bruge en lille snack. Jeg tror vi ser, hvor vi har købt noget nyt foder til den. Det er sådan en der. Jeg er sikker på, at de godt kan lide. Prøver vi at se, om de kan. Saks. Sådan. 6 mm piller.
Thank you.
så tror jeg, at vores fisk lige har fået spist op. Det er vist alt for den her gang. Hej.